vi går nu. Så tror jeg, at den er lidt sur. Så vi så hælder vi den lidt ud. Kan det ikke se det? Ja, det kan I jo alle sammen godt forstå. De er meget sure. Ja. Vi får lige mor til at hjælpe mig. Se, så kan I tro, at det her det er noget meget fedt. Og kan I se, hvad der er på ned i? Kan I se det alle sammen, at det er ned i nu? Og så kan I tro, at man lige skal hænge det på tøjet. Vi lægger det bare på bordet, sådan, for at man ikke... Men jeg tror, hvis man lige tager nogle af i. I dag, vi tager den store slikkerne. Så jeg har også noget meget stort slikker, som jeg skal vise senere. Det kan jeg jo vise i morgen, så. Det må man jo godt. Hvor man bare kan lide. Er I klar? Ja, er I klar altså? 1, 2, 3. Den er rigtig god. Hun er rigtig god. Der er ingen noget for her. Det er bare min trappe derover. Og min far er ude. Ja, mom, at det ikke er sådan noget. Men det er rigtig god, så... Jeg tror, hvis nok det tegner. I kan se, det er meget hårdt. Oh my gosh. I kan se, at det er meget hårdt. Der skal også være en blyant. Undskyld. Nogle gange så har jeg også sådan nogle her. I mit fjernende lys. Herinde fjernende lyset. Som en ønske. Nu får jeg tænkt på noget på mig. Ej. Hver moment vil jeg gerne slå mig. Ej. Hej. Hej, mor, nej. Mor. Hej, bare hej. Jeg kan se mig selv, mor. Jeg ser min egen fiskens. Jeg skal komme. Jeg skal komme med fiskens, så kan jeg se mig selv. Hvor er det godt? Måske skal du også lave mail challenge. Måske skal du lave en bokse-challenge. Må det godt. Ja. Det er godt. Du gør vi jo sammen, ikke? Ej. Ej, fuck. Min skal... Nogle gange ser man lidt fucky i videoen. Ej, fuck. Jeg ser lige fucky igen. Elsa! Når man tror på det her. Så slår man lige en masse. Ej, det er sidste. Jeg synes, de er meget gode.